Det er en ultralydsscanner, hvor vi kan gå ind og se huden i hele dens tykkelse, simpelthen fra overhud til underhud. Og det er en rigtig god information for mig at se, hvor tyk og robust er din hud, hvordan ser det ud nede i de dybere lag i forhold til de produkter, vi nu skal til at anbefale. Jeg hedder Lone Hansen, og da jeg så, at de søgte nogen, der vil deltage i sådan et projekt her, så tænkte jeg, at det var en stor chance for mig, fordi jeg døjer med hudproblemer. Når man har sådan en rosacea, så kan den se ud på mange forskellige måder. Den kan være helt glat, som den er på dine kinder her, men den kan også vise sig ved at nærmest ligne akne. Og du er jo ikke en teenager med akne længere. Det vi skal kigge på, det er jo det, der generer dig omkring din hud. Så kan du fortælle mig lidt om, hvad det er, du går og døjer med? Mine hudproblemer, det er måske ikke et stort problem. Nu har jeg levet med det i flere år, noget af det, men det er en rødmen rundt i ansigtet, som jeg har haft i flere år, der blusser op og ned. Og så begyndte jeg pludselig at få bumser rundt. Og nu er de så på retur lige nu, men de kommer helt sikkert igen om 14 dage. Og sådan går det op og ned. Vi ser rigtig mange patienter, der går rundt og har problemer med det, vi kalder for rosacea. Aldersgruppen er som oftest mellem de 40-60 år. Men kan også komme tidligere, det kan også komme senere. Hvad er årsagen til rosacea det kender vi ikke helt 100%. Men det vi har lagt mærke til, det er, at det kan være forskellige faktorer, der kan provokere ens rosacea. Det kan være alkohol, det kan være sollys, stærk krydret mad, og nogen fortæller også, at i forbindelse med stressede, pressede perioder, så kan ens rosacea blusse op. Det er faktisk et rigtig, rigtig pænt billede, fordi du har jo egentlig en rigtig, rigtig fin og sart hud. Og det glæder mig at se, at der faktisk er så pæn en struktur nede i huden. Det jeg kigger på her, det er overhuden som det første, den hvide streg, der ligger her. Og det er dit ydre barriere, og det er den, jeg mærker, når jeg rører ved din hud. Og den har en god tykkelse, men er lidt ujævn her, så du kan se, at den er en lille smule åben her. Den kan blive lidt tynd på grund af kulde, vind og vejr. Vi er jo i en periode nu, hvor det er lidt koldt ude, og vi skruer op for varmen derhjemme, og det kan godt være lidt hårdt for overhuden. Når jeg så går ned i dybden og kigger, så kan du se de her gule, hvide, røde farver. De her farver, det er kollagen og elastin. Det vil sige, det er de elastikker, der holder din hud fast og spændstig. Og der har du faktisk en rigtig flot kollagenstruktur nede i huden. Så det, vi skal kigge lidt på nu her, det er jo, hvordan vi kan gøre det bedst i forhold til din hud. Både fordi du er meget sart i huden, afhjælpe rødmen, og så også prøve at holde de her bumser nede på et fornuftigt niveau. Ja. Det første, jeg vil fortælle dig lidt om, det er vores natprodukt, Super 3 Boosteren. Det er en creme, som indeholder et højt indhold af A-vitamin. A-vitaminet, vi bruger, er forstadiet til A-vitamin, og det gør den meget, meget hudvenlig. Så det vil sige, at sådan en sart hud som dig vil kunne tåle at bruge den efter tilvænning. Du smører den på om aftenen, og det den her creme går ind og gør, det er, at den går ind og skubber gang i din reparationsproces. Så når du smører den på ansigtet om aftenen, så går vores aktive A-vitamin ned i din læderhud og skubber gang i de naturlige reparationsprocesser. Og det gør simpelthen, at din hud begynder at arbejde som en ung hud igen. Det, der er en fordel ved den her, udover at vi går ind og arbejder på rødmen på sigt, så er det, at vi har propolis i. Og propolis, det er naturens egen antibiotika. Altså det går ind og afhjælper betændelsestilstanden i huden, og derfor er den så god til bumser. Og det vil sige, at de her bumser, som du døjer med, som heldigvis er på retur nu, det kan vi holde nede på et fornuftigt niveau, så det ikke stikker af. Så det er produktet til om natten. Det vi skal have, det er, at vi skal have nogle gode produkter til dag også. Vi har 2 produkter, som er særdeles velegnet lige præcis til din hudtilstand. Og det er Serum Paradox, og så er det Creme Paradox. Det du gør om morgenen, det er, at efter du har været i bad, på den rene hud, bruger du så den her olie. Det der er med den her serum, det er, at den er lavet på nogle antioxidanter for de røde druer. De her stærke antioxidanter kan være særlig gavnlige for huden i forhold til rødme. De her antioxidanter går ind og virker antiinflammatoriske, og det er derfor, jeg anbefaler dem til din hud. Ja. Når den så er smurt på, så kommer du så fugtighedsgivende creme på bagefter, den her Creme Paradox. Og konsistensen på den her creme er forholdsvis let, hvilket er en fordel for en hud som din. Du skal ikke have for fede cremer, der lukker din hud inde. Så det her, det er simpelthen din dagsrutine. Jeg glæder mig rigtig meget til at prøve de produkter, de har anbefalet. Og det giver god mening, det de har fortalt mig, hvad produkterne kan. Det er rigtig fedt at få den her udredning og anbefaling af, hvad det er, man skal bruge. Jeg håber, at den røde, men den forsvinder. Eller den bliver nedtonet, og måske kan komme de her bumser til livs, som det er jo ikke sådan, jeg ligner en teenager, når det blusser meget, men hvorfor skal jeg gå rundt med noget, jeg kunne undgå? Det, der også er rigtig, rigtig vigtigt for dig, det er vores kosttilskud Laforte.
De her antioxidanter, vi har i Laforte, det kommer fra noget, der hedder Reupers. Og det er med til at dæmpe inflammationen i huden, altså rødmen. Og så samtidig med, så går den altså ind og styrker din vandbindingsevne i huden. Og det gør simpelthen, at din hud bliver bedre til at holde og låse og binde fugten inde. Så det er simpelthen, kan man sige, grundprodukterne i din hudpleje. Ja. Men så er jeg spændt på, hvordan det fungerede, og glæder mig til at høre om det. Jeg glæder mig også til at prøve. Tak fordi du kom. Tak. Vi ses. Tak. Når vi kommer til behandling af rosacea, er det vigtigt, at man får den helt rigtige hudpleje. Der er også medicinsk behandling, og her findes det forskellige cremer og også forskellige pillekurer for at behandle sygdommen. Man skal vide, at det er en kronisk sygdom, så det kan godt være perioder, hvor den er i ro, og hvor den så blusser op igen. Hej Lone. Hej. Og velkommen tilbage. Jo, tak. Jeg kan faktisk allerede se en forskel i din hud siden sidst. Ja. Det er jo helt fantastisk. Hvordan er det gået? Jamen, det er gået rigtig godt, og jeg har brugt produkterne lige efter forskrifterne. Ja. Ja. Jeg synes, min hud er blevet meget pænere, Ja. men det her rosacea giver lidt tilbagefald en gang imellem. Ja. Sådan i stressede perioder. Men generelt, så er det blevet meget bedre. Ja. Ja. Jeg kan huske, du fortalte mig her sidst, at det er jo bare noget, man må leve med. Og hvordan tænker du stadig, det er sådan, det er? Jeg kan jo ikke komme af med det, Nej. med rosaceaen, men jeg kan gøre det bedre. Ja, og det kan jeg jo se. Ja. En klar virkning på, så det vil jeg fortsætte med. Ja. Passe lidt bedre på med huden, når jeg går i solen. Jeg har aldrig sådan rigtig gået op i at bruge solcreme. Nej. Må jeg nok indrømme. Men det gør jeg nu. Og det er godt, for det er en af de ting, der kan trigge rosacea. Ja. Men jeg kan også huske, du sagde, at du synes, det var lidt uretfærdigt, at du havde teenagehud. Ja, det er da lidt træls at ramme rundt af bumsen. Ja, det var den følelse, du havde. Ja, den alder her. Så, Ja. de popper lidt op en gang imellem, men det er også blevet meget bedre. Men jeg synes også, vi skal kigge på dine billeder. Ja. Dit første billede, vi tog af dig her sidst, vi scannede din hud. Og den var ikke helt intakt, din overhud. Den havde en god tykkelse her, men er sådan lidt ødelagt her i det her stykke. Så det skulle vi selvfølgelig helst få genopbygget. Og så kiggede jeg hernede i bindevævet. Der kan du se de her mørke plamager, der er. De symboliserer tab af kollagen og elastin. Og det er lidt gamle solskader, der ligger nede i huden. Det var billedet her sidst, og så vil jeg lige vise dig billedet, vi lige har taget. Og der kan du allerede se her, at der er en kæmpe forskel. Ja, det må man sige. Overhuden, den er fuldstændig intakt. Så flot og fin og tyk og robust en overhud. Og det er jo vanvittigt vigtigt i de tilfælde, du har jo den her fine hud og rosaceaen, som meget let plusser op. Og der handler det om at gøre huden tyk og stærk og modstandsdygtig. Det er igen et skoleeksempel på, hvordan en overhud skal se ud i min bog. Så det kunne ikke blive bedre. Nede i bindevævet kan jeg også se, at du har en rigtig, rigtig fin og flot struktur, og er faktisk yngre end din reelle alder. Så det ser faktisk rigtig godt. fornuftigt ud. Men hvad tænker du, når du ser de her 2 før-efter-billeder? Men det bekræfter jo troen på, at produkterne virker. Ja. Ja. Og især de her Laforte, at selv man måske ikke tænker, at hvad gør de? Men så gør de jo faktisk en hel masse. Ja. Ja. Så føler jeg godt, at jeg kan være god ved mig selv, når jeg tænker over det. Ja. Ja, fordi det er egentlig, man tænker måske ikke så meget over det, men man har simpelthen fuldstændig selv magten over sin. Det har jeg jo opdaget nu, når jeg bruger de rigtige produkter. Så dejligt, at du var med. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Det er jeg også. Held og lykke Jo, tak. fremadrettet. Jeg er rigtig glad for at være med. Dejligt at høre.